Så er vi nået til emnet grupper og fællesskab i samfundsfag, og det her det er så introduktionsvideoen. Der står på side 88 øverst: det store er ikke at være enten det ene eller det andet, men at være sig selv, og det formår hvert eneste menneske, hvis det vil. Det er et citat af Søren Kierkegaard. Det handler om identitet. At have en identitet vil sige, at man er bevidst om at være sig selv, og det er de fleste voksne mennesker. Men man er jo ikke kun sig selv. Man er jo også en del af nogle grupper. Man er også en del af et fællesskab. Og i de enkelte grupper, der har man måske en rolle, eller der har man ofte en rolle. En af de grupper kunne være familie. Den ser vi her. Oftest sådan klassisk kønsrollemønster, familiemønster, så er det farmand, der bestemmer, ikke? Og så moren, hun styrer måske husholdningen, passer børnene. Og jeg aner ikke, hvem her er, der er ældst, men lad os sige, ham heroppe er ældst, så har han som regel lidt mere skulle have sagt, hvis han er storebror. Det er måske ballademanden i familien, det er måske den yngste, så den bliver der passet lidt mere på. Vi har alle sammen nogle roller i vores familie. Så kommer der noget, der handler omkring ægteskabet i bogen. I gamle dage, hvorfor blev man gift der? Jamen det var rent praktiske årsager. Det blev simpelthen arrangeret af ens forældre. Og så skal I svare på til næste gang, eller til på, når man nu skal have det. Hvad er forskel på skilsmisse og separation? Det står i jeres bog, det skal stå i jeres noter. En anden ting i forhold til fællesskab og grupper, det er, om der er ligestilling. Og ligestilling, der tænker vi jo sådan rent klassisk mellem mænd og kvinder, men ligestilling kan jo også være ung og gammel. Altså, hvornår skal børn have lov til at stemme, hvornår skal unge have lov til at stemme. Det kan også være en ligestilling mellem by og land, at vi ikke bare skal poste alle pengene ind i byerne, så de får det bedre. Så ligestilling er ikke kun mænd og kvinder, men det er så valgt at tage her. Og et eksempel på det vi kan se her, det er procentdelen af kvindelige kandidater og valgte til Folketing fra 1918 til 2011. Og den blå, det er antal opstillet, det er hvor mange, der gerne vil vælges ind. Og som I kan se, jamen, så er den ligesom steget stødt fra her til i dag, hvor den er næsten oppe omkring 35%. I 30'erne, 40'erne hernede, der var der kun lige lidt over 10%, og det vil sige, for hver 100, der stillede op, der stillede op til folketingsvalget, jamen der var de 11-12 af dem kvinder. Og endnu færre af dem i starten blev så valgt ind. Men efterhånden som kønsrollerne lige ændrer sig, vi kommer op i 50'erne, 60'erne og 70'erne, I kan se den bare stiger, så er der flere og flere kvinder, der både stiller op til Folketinget, og som også bliver valgt ind i Folketinget. Vi er stadigvæk ikke, kan vi kalde det, total ligestilling herhjemme, fordi så burde der vel være 50%, som både stiller op og som bliver valgt ind. Så det er stadigvæk primært mænd, der bliver valgt ind, der er også stadigvæk primært mænd, som tjener flest penge på arbejdsmarkedet. Så vi har ikke total ligestilling i dag, men som jeg tror, I godt ved, så er Danmark et af de lande, hvor der nok er mest ligestilling. Nu sagde jeg lige før, at familien ofte er den nærmeste gruppe. Og det er også rigtigt. Men det er det langt fra altid alligevel gennem hele livet. Specielt her, når I rammer teenagealderen, så oplever vi, at venner betyder mere og mere. Og der sker sådan et skifte, hvor at påvirkningen fra vennerne bliver større end påvirkningen fra familien. Og i de her grupper med venner, der har vi også nogle roller. Der er nogen, der er den ledende i gruppen. Der er nogen, der følger med. Der er nogen, der er den sjove i gruppen. Og der kan også være forskellige vennegrupper. Der kan være de venner, man går til fodbold sammen med, eller til håndbold sammen med, eller danser sammen med. Så er det de venner, man drikker sammen med. Der kan være de venner, man hygger sig med over i skolen. Der kan sagtens være forskellige fællesskaber og forskellige grupper af venner. Men i hver af de der grupper, der har man som regel en rolle. God læselyst.